Ridser er irriterende og dyre. Er du beskyttet mod unødvendige reparationsudgifter? Tesa Anti-Scratch. Beskyt din bil. Næsten usynlig. Fremragende resultater. Ekstremt fleksibel. Nem og hurtig at montere. Tesa Anti-Scratch. Beskyt din bil. Alle større bilproducenter stoler på Tesa. Det kan du også. Få ekstra beskyttelse med Tesa Anti-Shock. Minimer risici for skader på din bil. Ekstremt fleksibel. Klæber til næsten alle overflader. Tesa Anti-Shock. Beskyt din bil. Protect. Smart beskyttelse af din bil. Fix til sikker montering og bedre orden. Repair til hurtige reparationer. Med Tesa Auto kan du klare enhver situation. Bekymr dig ikke, bare kør.